er din virksomhed også på en rejse. Med en erhvervsaftale kan du og dine kollegaer rejse grønnere og holde øje med indbakken, mens vi sørger for at få jer godt frem, når I skal fra A til business og hjem igen. Få en erhvervsaftale. Spar 20% på DSB Første og standardbilletter over Storebælt og gør rejsetid til arbejdstid. DSB. Rejs med.